Vi står her med fire spillere fra Sankt Anna i skolen. I mødte, I var på holdet sidste år, da I mødte Højdevangsskolen og tabte 11-0. Hun ser I holdet i år. Altså, jeg synes, vi er blevet meget bedre, fordi vi kender hinanden ret godt. Så jeg tror også, det bliver en lige kamp. Hvad siger Gustav? Vi har et meget stærkt hold end sidste år, og de har ikke lige så godt, lige så stærkt hold, som de havde sidste år. Så vi regner med at kunne spille op til, yes, til dem, og måske kunne vinde. Julian? Ja, som sagt, som Gustav sagde, nu kender vi dem, så vi ved godt, hvem vi skal passe på. Så det bliver en bedre kamp for os. Ja. Hvem er det, I skal passe på? Hong og Sasha. Ja. Jonas? Ja, det er meget det samme som de andre. Vi har et meget stabilt hold i år end sidste år. Så vi skal nok lægge noget pres på nogle af de gode spillere, som også var med sidste år. For eksempel Hong. Men nogle af de andre skal vi nok, eller kan vi lægge mindre pres på, som for eksempel Aske. Har du et gæt på resultatet? Ja, jeg tror, den bliver 4-2 til os. 3-1 til os. 2-1 til os. Og 2-2.